Den hemmelige bil GTA IV4, den ligger ude på kanten af de der træ. Den længste skal man ud på. Så holder den hemmelige bil derude. Jeg kan se. Jeg tror, den er ret fed. Jeg har aldrig set den før. Det kan være langt. Man skal ind af den her vej. Den er ret lille, og så skal man følge den store vej. Når man kommer til det her hus, så plejer der om dagen at stå nogen, der fejrer herude. Det gør der i dag. Så er det her om bagved. Og så holder den herinde. Jeg fik den i sølv og grå og blå. Jeg tror, den er ret fed. Det er den også. Den er rigtig fed. Kan man gøre. Så kører man ud her. Og så kan man fortsætte ud. Så skal man bare passe på med ikke at smadre den. Jeg har den hjemme, så jeg behøver sikkert få. Lad være. Håber I kan finde den. Vi ses næste gang i GTA IV.